Jeg har en mor-tatovering. Må jeg se? Dut! Der er det et hjerte med mor i. Ja. Ja. Det er ret originalt. Det er der ikke mange, der har. Mm. Det er noget, jeg selv har fundet på. Hvis I skulle have tatoveret noget, der beskrev eller mindede jer om et familiemedlem, hvad skulle det så være? Det har I skrevet ind til os på sms'en, og hold det op for en kreativitet. For eksempel den her. Jeg skulle have tatoveret verdens korteste lunte. Den symboliserer min fars tålmodighed. Bare en bip, en prik. Ja. Jeg skulle have tatoveret en gammel BRO-fjernbetjening. I ved, den som vejede lige så meget som en mursten. Og den skulle jeg have tatoveret for at mindes min storebror, fordi han slog mig med den i hovedet, da vi var børn. Ja, traumet er stort. Ej. Der er vi jo igen inde på en af det der historier, hvor man er sådan, er det en sjov historie, eller er det et straight-up traume? Ja. Det kan også godt være, traumer kan også være sjovt. Det kan være begge dele. I den. Hejsa, jeg skulle have tatoveret en golfkølle med græs på, da min bror Palle bruger mange timer med golf og i haven, samt en bingoplade for min mor og hendes hyggeforbrug. KH Allan. Ja. Jeg ved ikke, hvad hyggeforbrug er. Altså, om det er, hun hyggeforbruger bingoplader, eller om hun er på pinden. Der afslører du dig i, at du aldrig har røget en joint. Æv, bror, benen, mand. Det, man hører, er man selv. P3.